Jeg kommer lige til at trykke stop igen. Oh. Så, Søren, hvad er det, du laver nu? Det er vores SNG-vogn her, som vi skal have frakoblet generatoren. Vi er nødt til at sætte Fenol har lavet sådan en pind her, som skal afmonteres. Den går ned, sidder her først på rattet, går ned til speederen hernede i bunden, og dernede der kan vi holde en konstant omdrejninger på omkring 2.000 omdrejninger. Uden den pind, så vil generatoren ikke fungere, fordi vi netop har noget bøvl med den motor, der skal holde den konstante omdrejning på 2.000. På en skala fra 1 til 10, hvor optimal en løsning er det så? Den er sgu meget optimal, du. Den virker skide godt. Det er jo fenolisk kram, så det virker. Alt andet moderne pjat og pjank, du. Gå hjem med det. Så knapper, det hører det sidste årtusind til? Ja, det gider vi slet ikke have noget med at gøre. En god træpind og en letterman, du. Så virker det.